tilbage her på den dejlige YouTube-kanal, som hedder Trier Truls Trier Kunst. Og det er min helt egen tv-kanal her. Jamen, jeg er blevet generaldirektør for, og det er meget stort. Og vi vil en gang om ugen prøve at opdatere den dejlige videokanal med aktuelle emner. Ja, og hvad kan være mere aktuelt lige nu end corona? Jeg har lige fået det første stik, som det hedder, og jeg føler mig allerede helt genåbnet. Og det får mig til at tænke over mit liv og tænke tilbage på situationer, hvor åbningen, hvor det hele også åbnede op. For eksempel først i 70'erne, hvor det hele blev lavet om. Og ikke mindst, så husker min dobbeltgænger jo den seksuelle revolution, som var meget stort set for ham. Og han havde ellers haft store problemer, og men det lige pludselig så lettede det. Og han lavede en dejlig sang, som kommer her sådan i lidt tysk stil. Den hedder Smæk. Kast dine hæmninger væk. Prøv at være lidt fræk. Smæk en anden smæk. Jeg har altid haft et forfærdeligt problem, som har forfulgt mig, siden jeg var en lille dreng. Jeg har altid været utrolig hæmmet. Min krop har ligesom været mig fremme. Mit seksualliv har aldrig fungeret. Jeg har altid været helt enormt frustreret. Tænk, jeg gik rundt mange år i træk, uden at vide, at løsningen var smæk. Kast dine hæmninger væk. Prøv at være lidt fræk. Smæk en anden smæk. En dag stod jeg der med min fremmede krop og kiggede på en pornoshop. Døren gik op, og en mand tager pis. Jeg kan se på dig, at du er sadist. Du skulle tage og gøre ligesom Pasolini, der mente ikke snart. Det skulle da ikke meget grine i, nej, verden frisk. Køb dig en pis. En pis, en pis og smæk. Kan sin hemmelige vel. Prøv at være lidt fræk. Smæk en anden smæk. Berømte personer, som man taler om, har alle deres private spankingrum. Der går de rundt i gummi og leder med piskehånd, jern og knog, jern og kæde. Den piske, det er en meget sort model. Det er faktisk den, jeg bruger selv. Så hvis ikke de får udløsning i en 3 dage, så får de selvfølgelig alle pengene tilbage. Smæk. Kast dine hæmninger væk. Prøv at være den fræk. Smæk en anden smæk. Jeg købte den meget solgte model, og jeg cyklede straks hjem til mig selv. Jeg begyndte med at smække med tungen, så smækkede jeg hunden, så smækkede jeg ungen. Så sagde jeg til min kone, hør min ven, nu smækker jeg dig, men hun smækkede igen, og hun ramte mig i øjet. Jeg sagde, op for søren, så får jeg sgu derud, og så smækkede jeg med døren. Smæk, kan dine hæmninger væk, prøv at være lidt fræk. Smæk en anden smæk. Så piskede jeg rundt og slog mit græs. Men jeg kunne slet ikke blive tilfreds. Så gav jeg pokker i alle tabuer. Så fod jeg sgu derhen. Og så slog jeg mine naboer ud på gaden. Nej, nu er jeg på lort. Men jeg blev fattig med streng dressur. Hele kvarteren blev slået efter trykket. Jeg kraftede mig, der følte mig så fri og så lykkelig. Smæk. Kast dine hæmninger væk. Prøv at være lidt fræk. Smæk i vandet, smæk. Til sidst gik jeg over til at slå på tromme. Nu er jeg mærke, jeg var lige ved at komme. Men ligesom jeg stod der og var helt eksalteret, så hørte jeg en stemme, der sagde, de har stillet. Det var politiet, der kom. Den slog jeg aldrig, så det faldt om. Det skulle jeg midlertid aldrig have gjort. Det at slå politiet, det er sgu noget lort. Smæk. Kast dine hæmninger væk. Prøv at være den fræk. Smæk hinanden, smæk. Jeg blev idømt ubetinget fængsel. Og selv blev lukket med smæklås og hæksel. Og der fik jeg tid til at tænke mig om. Men til af, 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 zonede min dom. Smæk. Kast dine hæmninger væk. Prøv at være lidt fræk. Smæk i vandet, smæk.
Men vil man være sadist, må man vide hvordan. Så i fængslet lå jeg land. Da jeg blev lukket uden dag, så gik jeg straks ud og smækkede ind fra Christiania. Så blev jeg nemlig gjort til budget. Siden har jeg haft det nemt. Når først man får uniformen på, så får man nemlig penge på at slå smæk. Vi kan sige nemlig og vel. Prøv at være lidt frej. Smæk,